Og husk at kigge ind i linsen, fordi jeg har det meget med at kigge på skærmen. Ej, en gang til med din pegefinger. Pegefinger, bo, hey du. Jamen, hej alle sammen og velkommen tilbage til R&C-kanalen. Hej. For et stykke tid siden, der lavede jeg en quiz-video, hvor jeg skulle finde ud af, om jeg var psykopat eller ej. Og den fik faktisk rigtig god respons, så jeg tænkte, at jeg vil lave en mere til jer. I dag, der skal mig og min far tage jeg ved ikke engang, hvad det er. Det skal jeg lige tjekke op på. Vi skal tage en test om, hvordan vi er til fester. Okay, første spørgsmål er, det er ikke en god aften med mindre mand, at du har kysset og haft sex med 4 mennesker, at du har udført nogle vilde stunts, at du har myrdet en eller anden, fortalt mindst en person, at du elsker dem, grint dig selv i laser, eller at du bare besvimer. Altså, nu ser min kæreste højst sandsynligt med, så jeg vil nok vælge den der med, at jeg skal have fortalt mindst en person, jeg elsker dem, hvilket er hende. Hvis dine venner skulle forklare, hvordan du er, når du er fuld, så vil de sige dette. Du ligner en, der er på stoffer. De vil være en krone rigere for hver gang, jeg har været på hospitalet. Du bruger det meste af aftenen med din gode ven, Jack Daniels. Du er en total nar. De vil være en krone rigere for hver gang, du har flashet din røv til hende. Du snakker hele tiden. Min kæreste mener, at jeg snakker hele tiden, selvom jeg ikke er fuld. Synes du, jeg snakker meget? Ja. Tak. Altså, jeg tror ikke, du er sådan en, der er på stoffer hele tiden. Hvorfor? Ja, jeg vælger jo nok desværre være den, der snakker meget. Ved nytårsaften kl. 12, der gør du dette. Du snaver med en pige. Du sover på bordet. Du render rundt og krammer alle sammen. Du er fortabt i en samtale, så du lægger ikke mærke til det. Du bliver sparket ud af hver anden fest, du vil. Du er ved at lave en salto ud fra taget. Ja, min kæreste er jo nok stadigvæk med, så jeg bliver jo nok nødt til at sige, at jeg snaver med hende. Jeg er faktisk ret god til at snave hende, synes jeg. Nej, det går ikke den næste. I kan da se et klip her. Dit fulde kælenavn er... Mit fulde navn, det er Christian Brunner. Ej, sorry. Peter Bukseløs. Grinebideren. Allesammens yndlings dværg. Ham, der sover, jeg helt husker, hvad han hedder. Stuntmanden. Ham, der driller alle sammen. Kys og fortæl. Og fortæl. Og fortæl igen. Og fortæl dine venner igen, at du kan sidde hen. Jeg vil nok være ham, der griner hele tiden. Det er også, selvom jeg ikke er fuld, så griner jeg også stadigvæk. Jeg kan huske, da jeg gik i de mindre klasser, så når en af mine venner, en pige, kommer ind, som man har crush på, så vil jeg bare sidde ved siden af ham sådan her. Nu kommer hun ind i døren. Jeg skulle ikke have. Hvad med dig? Med hvad? Ja, hvad er du? Altså, hvad er dit, hvad laver du, når du er fuld? Pille min næse. Den kan du desværre ikke tage. Altså, går du rundt med uden bukser? Ej, det siger du ikke, du ikke kan huske, mand. Ja, det er fordi, jeg bruger min kæreste underbukser. Er det ikke sammen klamt? Nej, det er fordi, det er for vandet for varmt, Christian. Ja, for vandet for varmt. Når der er gratis øl i byen, så tænker du, fedt, nu har jeg chancen for at fortælle de der sataner, hvad jeg synes om dem. Oh yeah, gratis øl og gratis røv. Oh yeah, følelsen er at være fuld. Du ligner en, der er fuld hele tiden. Christian, det er ikke noget med fod. Fod, du kan ikke engang sige det. Den perfekte måde at fortælle pigen, at jeg elsker hende. Hvem? Ikke nogen. Åh. Oh. Ikke nogen, Lise. Den perfekte måde at vise min stunts inde ved baren. Nemlig. Jeg kommer til at sove som baby i nat. Jeg tror nok, det må være 4'eren for mig, fordi det var faktisk sådan, jeg spurgte Lise. Jeg var hen og drikke med min stedbror, og så fik jeg nok lidt for meget drik, og så valgte jeg at skrive til Lise, at jeg, ved du hvad, Lise, du er bare så dejlig. Kan du gøre med at kigge på den sådan der, når jeg er ved at prøve at være seriøs? Jamen, det kan være, Christian, for helvede, sådan er jeg. Jeg holder til dig. Jeg gider ikke, hvis langt med det. Er du sur? Det ligner du også, du er. Og utroligt nok, så sagde Lise ja. Så jeg scorede! Ja! Yeah! Hvad med dig? Hvad er du? Jeg hedder Ray. Jamen, hvad er du? Hvad vil du vælge? Det er din sæst. Du kommer til at sove som baby. Og jeg skal have min babser. Morgen efter, du har drukket, der er du sådan her. Jeg vågner op ude i min have. Sidder og snakker med mine venner om, hvor sjovt vi havde det. Undskylder til mine venner for alt det lort, jeg lavede. Undrer mig over, hvem den der blonde i min seng er. Jeg prøver at finde en ven for at komme ud af fængsel. Jeg smadrer mit hoved op i væggen og ringer til min eks, at jeg stadig elsker hende. Jeg tror ved mig, det er nok den, hvor jeg sidder med en ven og snakker om, hvordan aftenen var gået før. Det kan jeg godt huske mig og IQ gjorde, da vi var i byen tit. Okay. Okay. Hvad for en linje siger du tit, når du er fuld? Hvad du lever? Nå, vil du have et stykke af mig, hva'? Jeg elsker jer alle sammen. Det har bare været den bedste aften nogensinde. Hey, jeg vil ved med, at du ikke kan gøre det her. Hey, kan jeg få dit nummer? It's Matsu! Nummer! Jeg er jo sådan en person, der ikke har så meget succes i livet. Så når jeg er fuld, så er jeg sådan meget med, hey, se hvad jeg kan gøre. Jeg kan gøre en hel del, kan jeg ikke? Yeah. Hvis man kunne vinde en award inden for at være fuld, så ville det være den her. Bedste dokumentar, altså med at du er god til at forklare andres folks
privatliv, når du er fuld. Bedste actionfilm, altså en hver aften med dig, er en vild aften, når du er fuld. Den bedste romantiske kategori, fordi du altid ender med at snave en eller anden, som du ikke aner, hvad med. Bedste kampscene, fordi du altid ender med at sætte en eller anden på plads. Bedste drama, altså du kan komme med et ansigt, som kunne sætte selv den Eastwood på plads. Bedste comedy, en aften med dig vil altid ende i spøjs og lure. Ja, det der, den sidste der, det vil nok være mig, fordi ja, folk griner over mig hele tiden. Folk griner aldrig med mig. Jeg tror, det var den Clint Eastwood, jeg kan godt lide. Kan du godt lide Clint? Nej, ikke lige ham, men jeg kan godt lide hans filmskrift. Nej. Kan du godt lide ham? Kan du lave hans sure ansigt? Din bedste fulde historie går på. Du valgte at starte en slåskamp med en, som tilfældigvis lige havde 20 venner. Du ender med at kysse både bartenderen, din kæreste og kærestens bedste ven. Du endte med at brække alle dine knogler i kroppen, fordi du så et stunt på fjernsynet. Du grinede så højt, at du næsten tissede i bukserne. Du faldt i søvn på din egen fødselsdag. Du kom til at fortælle en pinlig historie omkring din ven. Igen, så må det nok være det der med, at jeg griner højlydt hele tiden, og jeg nok kom til at tisse i bukserne. Hvilken Simpsons karakter ligner du mest, når du er fuld? Bart, ham som tager billeder af sin egen røv. Barney, ham som bliver fuld, uanset hvor han er og ligger alle vegne. Helen Lovejoy, ham som hele tiden snakker om alle andre. Krusty Klovn, ham der griner hele tiden. Homer Simpson, ham der råber og skriger og banner og kvæler folk. En stang, en som altid ender i problemer. Ja, jeg vil jo selvfølgelig nok være klovn, ham som igen griner hele tiden. Okay, nummer to. Jeg er bare smed. Du er fandme smedret i alle vores videoer. Nå, alle sammen, det var så alle spørgsmålene. Nu skal vi så have vores resultat. Vi tager lige mit først. Jeg er den, der altid er glad, når jeg er fuld. Lad de gode tider rulle. Når du er ude at drikke med dine venner, så er du der kun for at have det sjovt. Du er fed at være sammen med, når der skal festes. For dig, der drikker du ikke alkohol, når du er deprimeret. Du drikker, fordi du vil nyde livet. Så er det min far. Du har fået det samme, far. Du er også den, der er glad, når du er ude at drikke. Så vi er. Vi er bare godt team, hva'? For satan, det gjorde det der. Nå alle sammen, jeg håber virkelig, I kunne lide den her video. Hvis I gerne vil have flere episoder, så husk endelig at like og kommentere, hvad I synes både er positivt og negativt ved videoen. Husk også at følge os på de sociale netværker, der er nede i beskrivelsen. Husk også at tjekke vores tidligere video, plus de andre to kanaler, jeg har, som er i outroen og nede i beskrivelsen. Er der noget, du gerne vil sige, far, inden du keder dig lidt for meget? Det var rigtig, rigtig hyggeligt. Det var dejligt at høre. Det håber jeg også, I synes, var. Tak. Jeg skal bare gennem, hvad det her lydklip er. Nu kommer der noget med Disney! Let's go! Bum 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 bum. Det skal nok gå. Bum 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 bum. Luftens helte! Jeg tror, det er luftens helte.